Scheiße. Uff.
Me you.
skulle inte få skulle. Du började skulle liksom ha kras i handen eller något. Nej, det går upp på mamma nu. Nej, vi keder nu mor gerne. Er det bare hyggeligt? Så kan du æde den lidt, ej. Ej, ja, ja. Så skal du på. Du skal jo stå ligesom gæden. Er det dens baby her? Nej, det er det ikke. Er det ikke den? Nej, det er forskellige racer. Nå. Så må du samle nogle lange stykker græs og give dem tiden for. Så tag noget græs i stedet for, skat. Det tror jeg heller, vi vil have.